der skete det i går, at jeg lige pludselig fik lyst til at lave en videoblog. Bare sådan pludselig ud det blev. Og så tænkte jeg så på, at i videoblogge, der plejer man jo egentlig at snakke om sig selv. Men helt seriøst, hvor fedt er det lige at høre om andre. Jeg gik ind på YouTube for at lade mig inspirere. Og så var der en hel masse piger, der sådan, bare sad og snakkede om sig selv og deres liv. Og det var vældig, vældig, vældig kedeligt at høre på. Men fordi jeg jo er en opmærksomhedsluder, det kan I jo selv læse inde på blog.dk, så bliver jeg nødt til at snakke om mig selv. Men jeg vil gerne skåne jer for det, så jeg synes, at I skal høre på noget ordentligt, imens jeg lige får lov til at spase ud og snakke om mig selv. A young girl talking about herself. You can't stop her. She's a young girl talking about herself. She keeps on talking. She's gonna break your heart and tell the world about it. She's gonna break your heart. Like she was all, he was all, they were like, you were all like, oh my god, like totally. We were like, that was all, they were all, he was like, oh totally, like, oh my god. A young girl talking about herself. You can't stop her. She's a young girl talking about herself. She keeps on talking. She's gonna break your heart and tell the world about it. She's gonna break your heart. Like she was all, he was all, they were like, you were all like, oh my god, like totally. We were like, that was all, they were all, he was like, oh totally, like, oh my god. Young girl talking about herself. Oh my god, det var så godt at komme ud med. Ja, jeg tænkte på følgende. Er det ikke underligt egentlig, så mange katastrofeprogrammer, som der er blevet helt vildt populære i Danmark, sådan noget, hvor man, altså, danskere er helt vilde med at se andre mennesker komme til skade. For eksempel, der er det der, sådan noget politi noget, sådan noget sygehus noget, og nu noget brand noget. Og jeg synes simpelthen, det er så sadistagtigt på en eller anden måde, og jeg er selv en af dem, der sidder og følger med i det. Og jeg synes, det er så ulækkert, jeg vemmes ved mig selv hver gang, at jeg tager mig selv i at sidde sådan, blodet, ikke også? Det er så ulækkert. Ja, det var egentlig today's topic, because nej, ved du hvad, siden jeg var i byen, så har jeg snakket, hvor jeg sad og snakkede med en mand fra Colombia i 2 timer eller sådan noget, så har jeg begyndt at tale sådan en virkelig, virkelig grim blanding af dansk og engelsk, og det er sådan, lige pludselig så er det bare, hvad fanden, hvor kom det engelske ord lige fra, hvorfor røg det ind i den sætning, ja, nu kom jeg alligevel til at tale om mig selv. Føj, Karoline, føj. Nå, ja, jeg skal lave lektier nu. Det er hårdt at gå på gymnasiet. Nej, nu snakker jeg igen om mig selv. Godt, jeg vil egentlig bare vise jer, at jeg stadig er her. Så er det forresten også det, at jeg er virkelig, virkelig ked af at indrømme det, men jeg tror faktisk lidt, at folk de har ret, når det er, de siger, at jeg er en opmærksomhedsluder. Ja, fordi jeg savner fandme kommentarerne, jeg savner, at folk, ja, både at de roser mig, men også at de kommer med konstruktiv kritik, svært ord, men også bare følelsen af, der er faktisk mange, der nyder at følge med i mit liv, hvor er det sygt og langt ude og fedt. Det savner jeg. Og det er så der, hvor jeg synes, at Blogspot
halter lidt. Eller hvad man skal sige. Der er jo ikke så meget at gøre ved det, fordi det er jo sådan lidt... Det er en meget privat måde at blogge på. Men jeg tør ikke komme tilbage til bloggen. Ja, jeg ved det ikke. Jeg vil gerne høre jeres mening faktisk. Vil det være en meget, meget dum idé at komme tilbage? Muligvis som en ny bruger. Anonym, I ved. Jeg vil rigtig, rigtig gerne høre jeres mening. Så frem med tastaturet og fingrene, og så skal I bare skrive, hvad det er, I synes. Og have en rigtig god dag alle sammen. Hej hej.